Så. Hej alle sammen, og i dag der vil vi lave sådan en, hvor vi siger til jer, der ser med, at hvor vi vil skyde henne. Altså oppe i hjørnet eller noget. Okay, og det går vi bare i gang med. Ja. Jeg skyder op i højre hjørne. Okay. Nej! Fuck it. Okay. Man har 3 forsøg. Ja, og så må man gerne sige det til målmanden bagefter. Nej, de skiftes. Ja. Ja, det er dig. Ja. Jeg tager højre ned. Nej. Jeg tager venstre oppe. Okay. Var det overlægger? Ja! Okay, så er det mig. Så er det. Nej! Eller, nej, det kan man ikke. Den der op. Okay. Ja. Okay, jeg prøver at sætte ned i højre hjørne. Nej! Forkert. Han vil have den nede i højre hjørne. Højre hjørne. Her, Mikkel. Hvad laver du? Jeg siger det. Venstre ned. Venstre ned. Nej! Shit. Vi er ikke særlig gode til det her. Det er første gang, vi prøver, så ja. Jeg sætter den op i skabet. Lige under overlægger. Mikkel. Der er også en nej, der er også en dernede. I midten. Også i midten. Det var bare ikke lige der, du ville have den. Ej. Eller jo, du skød der, hvor du ville have den. Men bare ikke første gang. Okay. I midten. Er I klar, ser? Ja! Den var i midten. I midten? I midten. Var det der? Ja, det var midten. Var det der? Ja, den ramte der. Så står der en hjørne. Hvad med snapper? Jeg sætter den op i venstre hjørne. Jeg skal lige binde folden. For lige binde. Så tager jeg lige lidt skud. Jo, jeg gør. Hey, tag skuddet, vent lidt. Jeg har 4 nøgler. Kom nu, Nøj. Nej. Jeg tager lige lidt skud, imens ham der er. Den hænder. Lort. Ej. Jeg vil bare lige sige det igen. Ja, okay. Jeg siger det lige igen. Op i venstre hjørne. Sukkerklud. For helvede. Hey, må jeg få et? Nej, jeg har kun et. Man får noget halvdel. Jeg er ikke klar. Jo, du er. Nej, skyder jeg. Han skyder så fedt, han kan. Kom bare. Er du klar? Skynd dig. Noah, hvad skal vi lave imens? Alle sammen. Skyd bare. Du. Fuck. Her, Mikkel. Mikkel. Jeg sætter det derovre. I venstre hjørne. Eller, nej. Nej, jeg sætter det her. Jeg sætter det venstre
Du ved godt, hvor det er henne. Ja. Bajer. Okay. Overlægger ind. Mikkel, er der overhovedet noget, der hedder det? Okay. Du fik den sgu. Der var inde. Han ville have overlægger her. Jeg vil have overlægger ind. Men den må bare ikke. Nej, men det gælder stadig. Ja. Det er meget svært for... Taler, det er meget svært. Okay, hvad hedder den der side? Okay, hvad hedder den? Okay, jeg tager venstre op. Okay. Se ham. Er I klar? Sådan! 2-1! Hvad? Den ramte derop, jeg vil have den. Hvad står der så? 2-1. Har du 2? Ja, og du har 1. Okay, giv mig pløj. Kan du huske, da jeg spurgte, om jeg ville have den den? Du mangler ned. Eller du, Mikkel. Den har du da taget. Må vi ikke tage det sammen? Nej, du mangler midt. Okay. Jeg tager midt. Vi er snart færdige. Ej, ellers tæt. Ui. Så er der kun overlægger. Overlægger ind for det, så det ikke om det. Bolden er så ikke. Han ved det ikke. Se ham lige her, ser. Totalt Ronaldo. Eller Messi. Er det nu en Messi, fordi han... Se her, han skyder. Nej! Men jeg har vundet. Hvad mener du? Hvad? Jeg har vundet. Her. Jeg vandt. Du går videre til Næste challenge. Vi skal skrue på Nora derom. Derovre. Ja. Hvem tager lige kameraet? Jeg skal lige have jagt på. Skal vi stoppe bilen? Nej, vi skal bare lade den køre. Okay, næste challenge, ja. Som vi har sagt, vi skal score på Nora her, som vi ved. Ja. Han skal lige have jagt på. Må jeg starte? Du har startet alle de her. Ja. Og jeg starter. Og jeg viser, hvor det skal stå henne. Står. Nej, ikke. Nå, han må engang tage den svære. Nå. Hvor står vi? Skal vi ikke bare sige? Her. Jo. Så tager vi den der. Er I klar til Banja her? Du kan se videoen bagefter. Ja. Her. Mikkel, sig der er en gris derovre. Det hjælper. What the heck? Der er en gris! Prøv at se, Mikkel! Ej, hvad? Vi snyder ham. Der er en kat! Se, hvad sagde jeg? Det hjælper. Her. Okay. Oh, shit! Vi tager Messi-stilen. Nej, vi tager Ronaldo-stilen nu. Når du har scoret, så skal du tage din trøje af. Det er Ronaldo-stil. Okay. Og
så skal du vise din sixpack. Nej. Det gør Ronaldo da. Er det ikke rigtigt, Seer? Lad den nu gå ind. Nej, nu får seerne ikke det der. Okay, det her det er virkelig Ronaldo-stil. Det der, ikke engang. Du gør det forkert. Nej, jeg gør ikke. Se, de kan stadigvæk se dig. De kan se dig. Nej, de kan ikke. Kan de? Nå, så. Okay. Prøv at se, det her det er helt Ronaldo-stil. Der er også en stål på. Det der, det er Messi. Eller Mikkels Ronaldo-stil. Han gør der. Så. Noah, gå på mål! Nej, Noah. Så. Ja, man. Yes. Hvad er Ronaldo-stil? Her. Her. Okay, nu skruer jeg. For jeg tager Ronaldo-stil. Du må kun tage Messi, fordi det er det, du er bagpå. Jeg er Ronaldo inden under min jakke. Okay, nu er jeg Ronaldo. Jeg er Messi. Okay, Messi mod Ronaldo. Messi mod Ronaldo. Og jeg er Ronaldo selvfølgelig. Verdens bedste fodboldspiller. Eller det vil jeg nok ikke sige, men der er nogen, der har set, at den er blevet kåret. Fuck, bløj. Vent lige. Tag nu kameraet. Tag lige kameraet. Nej. Han skal se det. Ja. Kamera. Jeg gider ikke at se mig selv. Næste gang skal jeg nok lade være med det der. Jeg tror sgu ikke lige, den gik ind. Kom så. Gå. Yes, man. Yes, man. Nej. Det er omskud. Nej. Det er bestemt målmanden. Mor. No. Jeg skulle til at sige mor. Nu er der omskud. Det er bestemt målmanden. Jamen nej. Nej. Her. Det er pik. For helvede, giv mig det dumme kamera. Prøv at se det lorteskud, nu vil jeg lave. Ad, Noah. Bare kukket om det. Det var en ko.